Tilly er mærkelig. Hun tror, hun ved bedst. En jul, der uden gaver er og bliver en sørgelig fest. Ja, det har jeg da i hvert fald altid ment. Er det tvivl, som jeg mærker? Nej, jeg ved, jeg har ret. Men mit hjerte, det værker. Ja, der var tårer og et stort træ, der røg. Men det er julemandens skyld, ham og hans julehalløj. Hvis han havde givet mig de ting, jeg ville have, så ved jeg ikke havde skabt mig i dag. Det er forkert, ikke også? Jeg kan ikke bebrejde andre for det, jeg har trampet ned. Jeg har hærget en masse og gjort min søster ked. Jeg drev hende væk, nu er julen en ruin. Det er endnu en skamplet på dit navn, Cricket Green. Det værste ved julen er de problemer, jeg har skabt. Jeg fik ikke det, jeg ønskede, og det, jeg havde, er tabt. Hvis der er nogen, der lytter, må de gerne vise mig vej. Intet af det, der er sket i dag, lykkedes for mig.